Jamen, velkommen til den her lille sluttede skare. Det er jo helt usædvanligt, ligesom kun en fjerdedel af, hvad I plejer at være her og sådan noget. Nå, men det må have været en god fest. Vi var inde sidste gang på kommunikation og iagttagelse, og nu kan I alle sammen drømme og sige i søvne, en iagttagelse er en indikation inden for rammen af en forskel. Og en forskel ser det den ser, men ser ikke, at den ikke ser det, den ikke ser. I dag går jeg lidt videre, og fokus er især på begrebet samfund hos Luhmann og på samfundets differentiering. Men jeg havde også egentlig tænkt at sige en lille smule mere generelt om systemteori og hvordan Luhmanns systemteori adskiller sig fra tidligere former for systemteori. Fordi på mange måder er I jo i jeres undervisning, der kommer I ind på noget, der er præget af systemteori, men som alligevel ikke tænker helt på den samme måde. Så jeg tænker, det være meget godt at prøve at bruge bare en lille smule tid på at lave et skel der. Så det vil jeg starte med. Så vi har været inde på den her, den kommer jeg ind på flere gange igen, at der er forskellige slags systemer, hvis man anlægger et systemblik, og at blandt de sociale systemer, der er der altså både interaktion, organisation og samfund, og det er så den sidste type, vi fokuserer på. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har lagt den ind der, det synes jeg er spildetid. Nå. Men sådan er det nogle gange. I systemteorien, den vokser især frem før 2. verdenskrig og især efter 2. verdenskrig. Og i 1950'erne, der holdt sig nogle meget berømte konferencer, der hedder Macy-konferencen. I skal forestille jer, at det her, det er simpelthen et orgie af alle mulige forskellige discipliner, der mødes i USA. Efter 2. verdenskrig, så er der rigtig mange, der udvandrer, ikke mindst fra Tyskland, og Wien og så videre, steder, hvor, som virkelig var drivende i samfundsforskningen. Og de møder så amerikanske forskere, og de har en drøm om at udvikle en generel teori, der kan bruges både på samfund og humaniora og naturvidenskab. Så her samles alle mulige store forskere. Luhmann er endnu ikke en del af dem. Han er stadig en studerende på det her tidspunkt. Men der er en masse, som I måske har hørt om. Blandt andet Gregory Bateson, som er en af dem, der er grundlægger af meget moderne kommunikationsteori. Men der er også sådan en som Margaret Mead, og der er også sådan en som Goffman. Så de er til stede. Bateson har en særlig status i selskabet, men ellers har de andre det ikke. De sidder og diskuterer og udvikler en generel teori om systemer. En af dem, der kommer til at præge det, han er faktisk på det tidspunkt bare sekretær. Han er kommet fra Tyskland under krigen, flygtet. Han hedder Heinz von Foster, og en eller anden venlig sjæl hyrer ham til at være, hvad hedder det, når man skriver alt ned? Hvad hedder det? Hvad? En skribenten, ja, det, sådan en, der hele tiden skribler, mens man... Nå, det er også ligegyldigt. Men han skal ligesom skrive alt ned, stenografere, hvad alle deltagerne siger. Og i den forbindelse lærer han også engelsk, men han bliver den, der måske bliver den mest dominerende systemteoriforsker. Han giver den her moderne systemteori et navn, nemlig kybernetik. Kybernetik er egentlig et ord for styringsteori. Så den starter som en førsteordens styringsteori, og i 70'erne begynder vi at få det, Heinz von Foster så kalder en andenordens kybernetik. Og den her førsteordens kybernetik, den tænker meget analytisk over systemerne. Så den antager, at der er et system. Så den siger, det er et system, det er et system. Så snarere end at studere systemet i dets operationer, og så finde ud af, er der måske et system eller ej. Så siger man ligesom, der er et økonomisk system, eller der er et neurologisk system, eller der er hjernen. Og så prøver man at overveje, hvad må der foregå
inde i det der system. Så systemet er på en måde en sort boks, vi ikke kan kigge ind i. Men man regner med, at man kan intervenere i det ved en eller anden form for input, og så kan man studere effekterne af det. Det er også sådan, nationaløkonomer for eksempel tænker. De tænker, at markedet og økonomien er en sort boks. Så kan vi gribe ind i den med økonomisk politik. Så sker der et eller andet i økonomien. Vi kan se, hvad effekten bliver. Og ud af det kan vi langsomt bygge en model op af systemet. Så man tænker, at man laver modeller af, hvordan systemerne fungerer. Og at man langsomt gennem eksperimenter og erfaring kan lave modeller, der er mere og mere præcise. Når det overhovedet giver mening at tænke på denne her måde, at kunne bygge modeller, så er det fordi, man antager, at systemer er triviale maskiner. Det er et fint ord for, at de fungerer med simple årsagsvirkningsmekanismer. Så man regner, ligesom nationaløkonomer regner med, at det er ligesom, hvis vi øger pengemængden, så sker der det, eller hvis vi gør et eller andet indgreb, så sker der det. Og så ved man godt, at okay, der sker nogle gange også noget mere, men så regner man bare med, at der er nogle variabler, nogle årsagsvirkningssammenhæng, man ikke har styr på, og så prøver man at regne ud, hvordan kan vi så tilpasse modellen, så vi næste gang, vi laver et indgreb, kan ramme helt rigtigt. Så det er ligesom enhver økonoms hede drøm, det er at have den fuldstændige model. Sådan arbejder man også, hvis man læser finansiering her på CBS, så lærer man de der modeller, og man går ligesom efter, kan vi lave mere og mere avancerede matematiske opstillinger af, hvad der foregår inde i systemet, for så er vi bedre til at regne den ud end de andre. Så man antager, at systemet er trivialmaskiner, at systemerne de gentager simple årsagsvirkningskæder i det uendelige. Man antager, at systemet er. Ikke at systemet forandrer sig. Man regner med, at systemet er rimelig stabilt. At økonomi forbliver ved med at være økonomi, at en hjerne forbliver ved med at være en hjerne, osv. At alle systemer egentlig er det, de nu er. Så på den måde er det en styringsteori, fordi det hele tiden er lagt vægt på, at der er en iagttager uden for systemet, som kigger ind på systemet, og måske kan styre systemet ved at gribe ind i det på forskellige måder, ved at stå ved roret, og så se, hvordan skibet reagerer. I 70'erne så får vi et grundlæggende brud i den forståelse af systemer. Og det er den, der præger hele Luhmanns måde at tænke i, og på mange måder har han egentlig foregribet den, men det er så en anden længere historie. Det, der sker, det er, at man begynder at sige, at systemer er kaotiske. Det har I jo hørt om, ikke? Og i hvert fald i forhold til naturvidenskabsprogrammer, når I har set et eller andet om, en sommerfuglevinger kan ændre vejret, eller I kender de der ting og sager. I kender det også fra en film, der er oppe i tiden, eller måske på vej ud igen, Jurassic Park. Har I set nogle af dem? Jurassic Park er systemteorifilm. Altså ham, der er forfatter til Jurassic Park, er systemteoretiker. Og jeg har ikke set den sidste af dem, men den første, der skal de jo ligesom have nogle forskellige folk ud og se den her park og godkende den, ikke? Kan I huske, hvad ham med de tykke briller siger? Han er jo ligesom, han er systemteoretikeren i filmen. Han siger, man kan ikke forudsige, hvilke veje liv udvikler sig. Så uanset hvor tykke murer I har lavet og hvor høje de er, I kan ikke indramme liv. Liv finder altid en vej. Liv er kaotisk. Så han siger, grundlæggende set, vi kan ikke styre, eller der er i hvert fald grænser for, hvem vi kan styre. Vi kan ikke regne med, at vi kan stå udenfor og forudsige, hvad der kan ske inde i denne her park. Liv er kaotisk. Den finder en vej. Når den sidder en blindgyde den ene vej, så udvikler den sig i en anden retning. Sådan tænker andenordens kybernetik. Den tænker, at systemer, uanset om det er biologiske systemer, psykiske systemer, eller som det vi arbejder med her, sociale systemer, så er de grundlæggende kaotiske. At de er kaotiske for en iagttager, betyder, at de ikke er forudsigelige, at de ikke er trivielle, at de ikke bare virker ved årsagsvirkningsmekanismer, men at de altid har valg.
Altså i almindelig sådan newtonsk mekanik, når man står der med billiardkøen, og så rammer man en kugle, der rammer en anden kugle. Ikke? Det er jo ikke sådan, at hvis man rammer en kugle på en bestemt måde, så kan kuglen vælge at reagere på forskellige måder. Den har ikke noget valg. Så der har vi ude i simple årsagsvirkningssammenhæng. Men systemer, der er kaotiske, har altid et overskud af muligheder for at vælge på en påvirkning udefra. Det fungerer ikke som de her årsagsvirkningssammenhæng. Det vil sige, at vi kan regne med, at de måske går til venstre, men de kan hoppe i stedet for. Eller bare blive stående, eller gå til højre. Så der er et overskud af muligheder, hvorpå at systemet kan vælge at reagere. Systemet består i det her kaotiske sammenhæng af ren aktualitet. De siges at være emergente. De emergerer hele tiden. Liv emergerer hele tiden. Og forandrer sig derfor også hele tiden. Så derfor består de af operationer og ikke kausaliteter. Og hver operation, der vælger en anden retning, giver jo mulighed for, at den næste operation kan vælge en helt tredje retning osv. Så de kaotiske systemer er systemer, der kan forandre sig selv. Det ved I jo også med liv, at vores celler og alt muligt hele tiden muterer, og liv udvikler sig over tid. Hvad en bille var for en million år siden, er måske ikke, hvad den er i dag osv. Pludselig dinosaurerne er blevet til fugle og alt det der. Altså, de muterer og ændrer sig. Og det er grundideen her, at systemer kan vi ikke længere forudse, fordi de er kaotiske. De er ikke bare forandret af noget ude for sig selv, de forandrer også sig selv, fordi de altid har en valgmulighed for at reagere på det, der sker. Systemer er autopoetiske, det betyder, at de skaber sig selv og alle de elementer, de består af. Så for eksempel liv skaber selv, eller et biologisk system er skabt gennem operationer af liv, og liv skaber selv alle de elementer, det består af, og forandrer derfor også alle de elementer, det består af. Og endelig så begynder man at sige, at et system er et netværk af rekursive operationer. Det vil sige, at de her operationer knytter an til tidligere operationer osv., men de har altid et overskud af valgmuligheder for, hvordan de bagud knytter an. Det var det samme som det der med kommunikation, at en talehandling er ikke kommunikation, det er først, når ny kommunikation knytter sig til. Men den nye kommunikation har jo altid et overskud af valgmuligheder for at forstå den tidligere kommunikation. Skal vi knytte an til den som en vittighed, noget seriøst eller et eller andet andet. Så derfor er det altid den næste kommunikation, der bestemmer, hvordan den tidligere kommunikation, hvad den er, og sådan så fremdeles, så kommunikationssystemer skaber sig selv bagud. Og det er den her andenordens kybernetik, der er fat i det, at systemer er rekursive operationer, netværk er rekursive operationer. Derfor har systemteori fokus på operationerne. Når man tænker sådan her, og derfor ikke længere har et analytisk blik på systemet og antager, at det er der, og så studerer dets mekanismer, så kan man ikke vide, om der er et system, eller hvordan der er et system. Så nu begynder man at interessere sig for, hvordan skaber systemet sig selv herunder, hvordan skaber det sin egen grænse mellem system og omverden. I denne her model antog man, at der var et system, og det havde en omverden. Nu siger man, at omverden er et element i systemet. Omverden også for biologiske systemer, altså for eksempel når dyr udvikler sig i et eller andet, så tilpasser de sig en niche, og de er også med til at forme deres egen niche. Ikke? Hvis I bare tænker på bævere og den måde, de bygger dæmninger og forandrer deres omverden og sådan noget, de skriver sig ind i verden ved at forme deres omverden. Så her der tænker man lidt, at grænsen mellem system og omverden er et element inde i systemet. Jeg tror, jeg har en figur med det. Det skal jeg lige se. Ja. Så det har jeg prøvet at tegne sådan her, at systemet er i virkeligheden enheden af systemet og omverdenen.
Så nu det, vi prøver at kigge på, det er, hvordan drager systemet selv en distinktion mellem system og omverden. Så omverden i det her tilfælde er ikke verden. Omverden er altid omverden for et system. Så omverden er den måde, systemet forholder sig til verden på i sin særlige konstruerede form. Det kunne være en virksomhed, der jo ikke forholder sig til økonomien som sådan. En virksomhed forholder sig til markedet som virksomhedens prioriterede måde at kigge på økonomien på og sige, vi forholder os til det her marked af øl eller marked af et eller andet. Så virksomheden forholder sig til et marked, det selv internt har konstrueret. Så virksomhed dukker op i forhold til en omverden, det selv konstruerer. Så derfor kigger vi på, hvordan virksomheden opererer, og hvordan den skaber sine egne betingelser ved at lave bestemte sondringer mellem system og omverden. Så vi spørger, hvordan iagttager et system sig selv og sin omverden? Når systemet laver sit eget omverdensskel, så laver den jo også sin egen beslutning, eller hvad vi skal kalde det, sit eget valg mellem, hvordan den vil betragte støj og forstyrrelser for omverdenen. Fordi hvis vi har sagt, at vi er dem, der producerer øl, så reagerer man måske ikke på en eller anden ændring i et andet marked. Ikke? Så når man laver et bestemt omverdensbillede, så laver man jo også en slags regler for sig selv om, hvordan man reagerer på støj fra omverdenen. Og noget støj synes man så er relevant, det kalder man information, og andet støj overhører man. Så det er det, Baton kalder, at en information er en forskel, der gør en forskel for et system. Så det er altid systemet, der selv definerer, hvad information er. Altså, de der skærme, der hænger, ikke? Det meste af det ser I jo bare som støj, men hvis I er lidt usikre på, hvad det er for et lokale, I skal undervise i, så dukker HR.com op, og det er så det HR.com, når det dukker op og ruller der på rulleteksten, så siger det er en forskel, der gør en forskel for os. Så information er jo ikke information andet end for et system. Alle HR-filstuderende er jo ligeglade med, hvor der er HR.com-undervisning, så for dem er det jo bare støj. Så information dannes ikke i omverdenen. Information dannes i systemet, når systemet sorterer støj og prøver at sige, ah, denne her støj, den er faktisk information, det andet er bare støj. Så har jeg tænkt at sige lidt, hvad betyder det for styringsbegrebet? I kan jo også tænke ledelse, og I kan også tænke kommunikationsstyring. Og nu tager vi det først helt generelt, inden vi kommer ind på samfundssystemet. Jeg sagde som sagt, at systemteorien kaldte sig for kybernetik, og kybernetik er simpelthen et ord for styring. Jeg kan sgu ikke huske præcis, hvordan det hænger sammen. Det er et eller andet græsk eller et eller andet for styrmanden eller sådan noget på en båd. Så det er sådan nogle metaforer, man ligesom bruger. Den nye andenordens kybernetik udvikler en særlig styringsteori, som er helt generel, som ikke kun er for samfund og organisationer og sådan noget, men som også kunne være styring af computerprogrammer eller alt muligt andet. Den siger, at styring, det er at reducere en forskel. Styring handler om at reducere en forskel. Det lyder hamrende abstrakt, men man altså formulerer det så abstrakt og generelt, som man overhovedet kan. Hvad betyder det helt konkret? Jo, hvis for eksempel vi tager budgetstyring. Så budgetstyring handler jo om at reducere en forskel. Godt, man er indenfor. For eksempel, budgetstyring, det kræver vel, at man først formulerer en forskel mellem et budget og et regnskab, ikke? Og så vil man gerne have, at regnskabet ligner budgettet. Så budgetstyring handler om at få budget og regnskab, forskellen derimellem, til at være minimeret. Eller hvis man laver ligestillingspolitik, så handler det jo om at formulere en forskel mellem for eksempel mænd og kvinder, og så reducere den forskel. Eller det kunne være, at man formulerer et problem, og så handlede det om at minimere forskel mellem problem og løsning, og finde en løsning, der mest muligt ligesom løser problemet. Så al
styring starter med, at man formulerer en forskel, og styring handler så om at reducere en forskel. Ikke? Men det pudsige er, at styring altid er metakommunikation. Styring er altid styring af selvstyring. Hvad mener jeg med det? Jamen, altså, det ved I jo på en måde udmærket. Og dem, der sidder og formulerer en forskel, der skal reduceres, de styrer jo ikke en fucking skid. Altså, hvis vi tager budgetstyring for eksempel. Det er jo ikke økonomidirektøren, der bruger penge, vel? Han er jo ansat, og der er udviklingsafdeling og driftsafdeling og alt muligt. Det er jo dem, der bruger pengene. Han formulerer bare en forskel. Så bund og grund kan han ikke styre økonomien. Han kan prøve at styre dem, der styrer. Han må styre innovationsafdelingen og deres brug af penge. Eller driftsafdelingen og deres brug af penge. Så han er henvist til at styre på nogle andres selvstyring. Så styring bliver kommunikation om de andres kommunikation. Det er jo et paradoks, at styring altid er styring af selvstyring. Hold da op, jeg håber, at denne her er i stand til at skelne mellem information og støj. Det, der i bund og grund siges her, det er den eneste styring, der findes, er selvstyring. Men her står der, at vi skal styre nogle andre selvstyring. Hvordan kan man styre nogen, der styrer sig selv? Jamen det, der bliver betingelsen for styring, det er jo så, at dem, der styrer sig selv, synes, at dem, der gerne vil styre os, at de faktisk producerer information, der gør en forskel for deres system. Altså, helt ærligt, ikke? Det ved vi jo alle sammen godt i regeringen. Denne regering måske endnu værre end den sidste, det ved jeg ikke rigtigt. Men altså, det er lige før, at man er nødt til at holde pause. Men det er måske det der med styring, ikke? Vi vil gerne prøve at styre miljøet her, men det er grundlæggende kaotisk. Skal vi ikke tage 5 minutters pause nu? Vi tager 5 minutters pause, og så fortsætter jeg med det her styringsalon. Lad os gå i gang igen. Så altså lige for at samle op på det her. Styring er altid styring af selvstyring. Så det er den, der styrer sig selv, der i bund og grund bestemmer, om der er styring. Tænk på børneopdragelse. Det er jo også en form for styring, ikke? Hvor mange gange har I ikke, da I var små, ligesom gjort sådan her? Så det med, altså, så hvis den styrede, den selvstyrende, bare iagttager det, den styrende siger, som støj, så bliver der jo ikke noget styring. Hvis den selvstyrende system ikke knytter an til den, der vil styre, så bliver der jo ikke nogen styring. Så det er altid det system, der skal styres, der bestemmer, om der er styring. Det er ikke dem, der sidder i toppen af virksomheden, der bestemmer, om der bliver styring eller ej. Altså, og sådan er det jo, altså, vi ved jo godt, os der laver undervisning i forhold til undervisningsministeriet, eller bare i forhold til vores egen dekan her, at hvis tingene skal virke, så skal vi ikke lytte til alt, hvad han siger. Så går det simpelthen bare i kage. Vi er nødt til at gøre det på vores egen måde, så det meste, der siger, ja, Jan Molin, altså bare snak du bare, ikke? Og sådan fungerer det jo også på arbejdspladser med chefen. Det er de færreste gange, man lytter til, hvad chefen siger. Fordi man ved jo godt, hvordan verden er, så og de lytter jo heller ikke altid til os, vel? Altså, så styring, den eneste form for styring, der findes, er den styring, der kommer inden fra systemet selv. Ligesom for eksempel undervisning. Jeg kan godt undervise, men jeg kan jo ikke lære jer noget. Hvad der bliver læring for jer, det er jo noget, der foregår inde i jeres hoveder. Og hvis det
ikke giver mening, det jeg siger. Hvis ikke tænder jeg på et eller andet plan, så bliver det jo aldrig til læring. Så det kan godt være, at nogle af jer I så forbereder på nogle standardsvar til en eksamen, men I har alligevel ikke lært noget af det. Så jeg kan styre min undervisning, men jeg kan ikke styre, om der bliver læring. Så det er det paradoks, der ligger i styring af selvstyring, at det er det selvstyrende system, der grundlæggende bestemmer, om der er styring eller ej. Og det betyder jo, at der er en utrolig ustyrlighed. At ustyrlighed er fundamentet i al styring. Altså fordi systemer er jo kaotiske, så når man siger, nu skal I fandme tage jeres kaffekopper ud og smide dem osv., osv., jamen så har I et hav af måder at reagere på. Nogle af jer, der plejer at tage dem ud, bliver sure, fordi I ikke kan lige løfte pegefinger og hvad ved jeg. Man kan ikke rigtig vide, hvad der sker. Så altså, da systemer er grundlæggende kaotiske og grundlæggende forandrer sig selv, så er de også grundlæggende ustyrlige udefra. Og ustyrlighed er fundamentet ved al styring, og jo mere man udvikler sine styringsredskaber, jo mere ustyrlighed dukker der også op. Altså hver gang lokaleplanen prøver sig at kompensere ved at bygge endnu flere systemer op for det, så producerer de også endnu mere ustyrlighed. Så det var sådan lige en generel systemteori-indføring. Og nu hopper vi så til samfundsbegrebet. Ja, der har vi den igen. Nu gider jeg altså ikke gentage. Luhmann siger, at interaktion, organisation og samfund er tre forskellige slags sociale systemer. Interaktion er kendetegnet ved at være systemer, der er tidsbundne. Altså det vil sige, hvis vi står og tager en kop kaffe bagefter og snakker, det er et interaktionssystem. Interaktionssystemet er konstitueret ved, at vi er der samtidig. Ved samtidighed. Og så går det i opløsning, når pausen er færdig, og du siger, at du må også videre og sådan et eller andet. Ikke? Organisationer, det er til gengæld systemer, der er konstitueret ikke på tidsdimensionen, men på socialdimensionen. Det vil sige på, hvem er med og hvem er ikke med. Så det er konstitueret på medlemskab. Så for eksempel HAKOM som en organisation, der er nogen, der er indskrevet, og så er der alle dem, der ikke er indskrevet. Så man kan sige, at organisationer er grundlæggende eksklusive. Grundlæggende er kun dem med, som organisationen har besluttet at tildele en eller anden form for medlemskab. Alle andre er ikke med. Samfundssystemer, de er derimod så konstitueret på sagsdimensionen, altså ikke på hvem der er med og hvem der ikke er med, og heller ikke på, om man lige står i det samme kaffehjørne på samme tidspunkt, men de er konstitueret på, hvad man snakker om, og hvordan man snakker om det, man snakker om. Så for eksempel det økonomiske system er kendetegnet ved, at det snakker om tingene økonomisk. Så det er ved sin saglighed, at det økonomiske system er konstitueret. Ikke ved, hvem der er med, eller hvem der ikke er med. Og samfundssystemer er grundlæggende inklusive. Så hvis vi bliver ved det økonomiske system, har man penge, så kan man få, men har man ikke, så må man gå. Men der er ikke et eller andet med, at dine penge, de lugter. Så dem vil jeg ikke have noget med at gøre. Så alle, der har penge, kan ligesom kommunikere, er kommunikationsrelevant i det økonomiske system. Så der er ikke noget med status og medlemskab. Og samfundssystemer er typisk globale systemer, mens organisationer jo ligesom er helt afgrænset til det medlemskab, det er defineret. I får også lige en lille historieforelæsning. Luhmann, han har det der udgangspunkt, at vi iagttager sociale systemer som kommunikation. Og det, der interesserer ham, det er, hvordan udvikles der over tid sociale systemer af forskellige art. Så han har også prøvet at iagttage, hvordan udvikles de her forskellige kommunikationssystemer historisk set. Og det, han kigger efter, det er, i al den der kommunikation, der kommunikerer, hvordan uddifferencieres forskellige systemer? Hvordan dannes forskellige systemer, der kan gøre sig selv forskellige fra de andre systemer? Og han prøver at iagttage,
Hvad er differentieringsformen? Differentieringsformen, det er den form, hvor et system gør sig. Hvad er ligheden i? Hvad er ligheden i den måde, systemer gør sig forskellige fra hinanden? Giver det mening? Hvis alle systemer gør sig, skaber sig selv ved at gøre sig forskellige fra hinanden, så kan han over tid studere, er der en lighed i den måde, de gør sig forskellige fra hinanden. Så det er den historie, han fortæller, når han fortæller historien om differentieringsformernes udvikling. Og det her bliver sådan en 5-minutters version, ikke? Så der er jo, altså, denne her figur, den udgør måske 40 af de 52 bøger, han har lavet, ikke? Så I får det på 5 minutter, hvad der står i 40 bøger eller et eller andet. Grundlæggende set siger han, at de første form for samfund, der dukker op, er samfund, hvor systemerne er segmentært differentieret. Hvert system er et segment. Det der ligger i det, det er, at alle nye systemer egentlig ligner alle de gamle systemer. Altså, I kan forestille jer, der er en landsby, der begynder at være lidt crowded. Man kan ikke fange mad nok. Så er der nogen, der beslutter, vi drager os afsted, og så laver vi en landsby lidt længere væk. Men de laver en landsby, ligesom den gamle landsby, de forlod. Og sådan sker der en differentiering, der bliver flere og flere landsbyer, men de ligner alle sammen hinanden. De systemer på den samme måde. Det kunne også være stammer. Altså, at der er forskellige stammer, der så differentierer sig, men de alle sammen stammer på den samme måde. Godt være, at de ikke helt har den samme religion, men deres religion ligner hinanden, fordi det er stammereligioner. Eller familier osv. Så vi har altså en masse systemer, og der kan hele tiden danne systemer, men systemerne er stort set ens. Det vil sige, at der er ikke nogen særlig stor arbejdsdeling imellem systemer. Og det vil sige, at selvom der bliver flere og flere systemer, så kan samfundet ikke af den grund håndtere større kompleksitet. Fordi alle systemer må egentlig håndtere den samme kompleksitet. Så der er kun sådan differentiering på rolleplan. For eksempel mand-kvinde er jo sådan en tidlig rolleuddifferentiering, men det kunne også være nogle simple differentieringer, for eksempel mellem høvding og medicinmand, eller hvad det nu kan være, shaman, og hvad det nu hedder i forskellige af de her systemer. Men igen, shamanen skaber ikke et shamansystem, fordi der er bare én shaman i det enkelte system. Så det bliver ikke sit eget system, det er mere nogle rolleopdelinger. På et tidspunkt så dannes der en ny form for differentiering, som nu man kalder center-periferi. Center-periferi-differentiering er kendetegnet ved, at vi har denne her segmentære differentiering, og i den differentiering begynder der så at blive etableret nogle centrummer nu, at nogle af de her systemer er centrum, hvor de andre segmentære systemer bliver periferi. Op i jeres hoved kan I tænke på Romerriget for eksempel. Altså, hvor Rom bliver et centrum, og Rom prøver at bemægtige sig flere og flere segmenter. Ikke? Så hvor tæt man er på magten, afhænger ens afstand fra Rom. På det tidspunkt, hvor Rom ligesom blev dannet, er der flere andre center-periferisystemer. Ikke? Vi havde Mesopotamien, vi havde det gamle Egypten med Alexandria, og der var ligesom mange imperier, som var kendetegnet ved center-periferi. Det sker ikke ved center-periferi, at det udraderer egentlig ikke segmentær differentiering. Segmentær differentiering er der virkelig stærk, fordi det pussy er, at al periferien egentlig er organiseret ligesom det segmentære samfund. Det eneste, der er forskellen, det er, at der nu er et centrum, der er militært og vidensmæssigt. På mange måder kunne man kappe hovedet af centrum, og så ville samfundet blive ved med at fungere. Når Rom gik under, så forsvandt samfundet ikke. Det gik bare tilbage til den segmentære differentieringsform. Så på mange måder er center-periferi-skellet, det er også en parasit oven på det segmentære samfund.
Centret kan ikke etablere uden sin periferi, men periferien kan godt eksistere uden centret. Typisk kollapser de her imperier, simpelthen ved, de jo ekspanderer over landområder, og så kan de ikke stå for kommunikationen, og så bryder det simpelthen sammen. Det sidste imperium er vel i virkeligheden Sovjetunionen. Man kan overveje, om ikke også ISIS tænker sig som imperium. Men det er altså, at tale om imperier forudsætter, ligesom at center og periferi er den dominerende distinktion i samfundets organiseringsmåde. Efter den så kommer stratifikatorisk differentiering. Stratifikatorisk differentiering, det er det lavdelte samfund. Her der er alle systemer, de forholder sig til, om de er over nogle systemer og under nogle andre. Så dannes der et nyt system, så dannes det altid som et lag. Som nogen, der er over noget og under noget andet. Og det kender jeg jo fra europæisk feudalisme, men der er jo også alle mulige andre former for feudalisme og inkariget og så videre, rundt omkring i verden. Det, der er fælles for dem, det er den her lavdelte samfund, som også gør, at individerne har værdi efter deres status, om du nu er konge eller bonde osv. osv. I det her, der er der typisk en idé altså, om en monoteistisk religion, fordi at man i sidste ende refererer til en gud, der installerer hele den her orden. Ikke? Så kongen siger, at han regulerer, han styrer verden i Guds billede. Ikke? Han er sat på jorden af Gud. Og det er ligesom begrundelsen for alle de her lavdelinger. Og i det her lavdelte samfund, der fødes man jo typisk i et lag, og man dør i det samme lag. Man kan ikke skifte lag, vel? Altså, Jeppe på bjerget, han vågnede pludselig op i en herremands seng, men vi kunne alle sammen godt se, at det kunne han i virkeligheden ikke rigtig håndtere, ikke? Så han må tilbage, og er en gang bonde, en gang adel, altid adel, og så videre, og så videre. Så der er ikke nogen mulighed for at hoppe mellem lagene. Og så får vi efterhånden, og man kan spørge sig selv, hvornår det funktionelt differentierede samfund. Det funktionelt differentierede samfund er kendetegnet ved, at det enkelte system nu ikke beskriver sig selv ved hjælp af distinktionen over og under, men ved hjælp af ideen om funktion. Så den tilskriver sig selv en funktion i samfundet. Så det kendetegner funktionssystemer er, at de siger, at vores funktion er den, osv. osv. Måske er religionen i virkeligheden det første funktionelt differentieret samfund. Måske er det andet økonomien og retten. Men altså omkring 1200-tallet begynder vi at se de her langsomt de her nye måder, at beskrive systemlogikken, at retten ikke længere bare ser sig som et apparat for kongen, men at retten selvstændiggør sig og siger, retten har en særlig funktion. Vores funktion er at håndtere konfliktdannelser i samfundet, for eksempel. Ikke? Så pludselig begynder kommunikationen at begrunde sig helt anderledes. Det lavdelte samfund har jeg fået tegnet som, at det er ligesom lag på lag på lag. Det funktionelle differentierede samfund har jeg lagt ved siden af. Der er ikke noget system, der er over nogle andre systemer. Alle systemerne ligger ved siden af hinanden. Og kan der aldrig være en kombination af de to? Nå, det må jeg hellere sige med det samme, inden jeg går videre til. Alle de her fire former findes i dag. Vi har jo også segmenteret samfund. Altså, tit så er det, at vi kigger på vores indvandrere og tænker stammer, ikke? Men altså, bare tænk på Ida Auken og sådan, ikke? Det er jo også sådan en klan, Auken-klanen, ikke? Eller Højlund-klanen. Så der er masser af sådan nogle slægtskabselementer rundt omkring, men de dominerer jo ikke vores samfund.
Så vi har stadigvæk segmenteret samfund. Vi har også nogle nye typer segmenteret systemer. For eksempel bander. Bander er jo også segmenteret differentieringsform. Mafia og sådan noget. Det er segmenteret differentiering. Vi har vel også stadigvæk nogle elementer af centerperiferi. Det kan godt være, at vi ikke har imperier i gammeldags forstand, men der er jo forskel på USA's magt og så Europas position eller Asiens osv. Så der er jo noget, der er mere centrum i verden end andet. Men det er ikke center-periferi-distinktionen, der er den konstituerende. Det er der jo nogen, der stadigvæk vil mene. Ikke? Der er jo sådan en ny opblomstret marxisme, der meget lægger vægt på, at vi må studere verdensordenen som imperier stadigvæk. Ikke? Men så tror jeg, at de overbetoner den der center-periferi-distinktion. Fordi USA er også nødt til at anerkende for eksempel andre nationers selvstændighed. Det er så ikke alle nationers selvstændighed, de anerkender lige meget. Vel? Det ved vi jo godt, ikke? Og palæstinenserne bliver jo absolut ikke anerkendt som noget som helst. Så. Men altså, så der er jo den reminiscenser af den der center-periferi. Man kan også overveje, om center-periferi findes inde i systemet som sådan en ekstra parasit. Altså for eksempel i forskningen, kunne vi sige, at der i blandt handelshøjskoler i verden også er nogle områder, nogen der er centre og noget der er periferi. Vi vil gerne være center her på CBS, og i en vis forstand tror jeg, at CBS er en af centrene i forhold til en masse andre. Det kunne være Handelsskolen i Aarhus eller BI i Oslo. Altså, det er ligesom mere periferi. Men grundlæggende set er det jo ikke den, der dominerer forskningen og undervisningen. Det er jo, at der er noget videnskabssystem og noget forskningssystem. Det er den dominerende måde, men selvfølgelig er der stadigvæk centerperiferi. Og der er jo også stratifikatorisk differentiering. Og det findes jo også, hvis vi bare tager videnskaben som eksempel, så er der jo også sådan nogle reminiscenser af det. Der er nogen, der er lektorer, og så er der nogen, der er professorer. Og det pudsige er, at jeg kan huske, at jeg blev professor. Der var jo, jeg fra dagen før til dagen efter, havde jeg jo ikke ligesom ændret mig. Men da jeg var lektor, når vi så havde forskningsseminar, så skulle jeg virkelig argumentere for mit synspunkt. For at nogen gad at lytte og tage det alvorligt. Da jeg så havde det der scepter, der hed professor i hånden, så fik jeg meget hurtigere ordet. Jeg skulle bare markere, så fik jeg ordet. Og så lyttede folk, indtil de var sikre på, at det var noget vås, jeg sagde. Altså, så der er jo alligevel de der statusrelationer alle mulige steder i vores samfund også. Også i det økonomiske system. Noget kapital, der ligesom er lidt blot-agtigt, ikke? Af nogle virksomheder og familier, der kender hinanden og opfatter sig som de styrende og vigtige familier og sådan, ikke? Hvis man er en del af, jeg kender nogen, der er gift ind, den der Opel-familie for eksempel, ikke? Den ser sig jo som en slags økonomisk adel for eksempel. Så den vil jo også tænke i, at der godt være, at penge ikke lugter, men vores smager bedre, ikke? Var det svar? Og det kan man jo så også studere konkret, hvordan er samspillet eller modspillet mellem dem. Så bare fordi det funktionelt differentierede system er det dominerende, så gør der også elementer gældende af de andre. Jeg har fornemmelse af, at jeg taler hamrende langsomt. Så jeg bliver lige nødt til at tjekke, hvor langt her. Ja, det synes jeg ikke, men jeg har jo mange slides. Og jeg har stadigvæk nogenlunde tid. Den her har I jo nok set før, men jeg går ud fra, at det er okay, at jeg gentager hele muligheden omkring det, ikke også? Jeg har bare et spørgsmål til ja. Slide der. Ja. Det har jeg sgu aldrig tænkt over. Det må jeg indrømme. Men det kunne jeg godt forestille mig, at det kunne man godt argumentere for. Men det ved jeg faktisk ikke.
Det har jeg ikke nogen meget stærk holdning til. Fordi jeg tænker lidt, det kunne ligge begge steder, både i sekretæring og konsert. Ja. Ja. Altså, så kunne man jo overveje, når man kigger på en virksomhed eller et fænomen, og sige, hvor meget lærer jeg ved at være åben for, at det kunne være segmenteret differentiering? Og hvad så, hvis jeg kaster mere ledere efter funktionssystemer i det? Hvad får jeg så øje på? Så det vil jeg gøre til et empirisk spørgsmål og se, fungerer det i min analyse, at se det på den ene eller den anden måde. Fordi mere firkantet er verden jo ikke. Altså teorierne er jo til, for at vi kan bruge dem til at iagttage med. Det her er jo bare vores iagttagelse af, at de her fire synes at være der. Men i sidste ende er det jo et spørgsmål om, hvad er empirisk frugtbart, når jeg laver min analyse. Så det samfund, vi har i dag, er et funktionelt differentieret samfund. Så vi har alle mulige systemer, der lukker sig om hver deres funktion. Det politiske system lukker sig om funktionen at træffe kollektive beslutninger på vegne af samfundet. Økonomi lukker sig om funktionen at allokere knappe ressourcer. Massemedierne lukker sig om funktionen at støje og producere information til de andre systemer, selvom vi nu ved, at det gør den ikke, fordi det er altid systemet selv, der bestemmer om noget er støj eller information. Men i hvert fald forstyrrer massemedierne alle mulige systemer. Retssystemet lukker sig om funktionen at tage forbehold mod konfliktdannelser. Jeg skal bare lige tænke, hvordan det nu er. Der er ingen af de her systemer, der er over eller under hinanden. De ligger altid ved siden af hinanden. Hvert system kommunikerer sin særlige kode, det kommer vi ind på. Derfor kan det enkelte system kun kommunikere med sig selv. Det kan ikke kommunikere med hinanden. Men det vigtige, der måske også er lige nu, det er, at de kan ikke erstatte hinanden. Altså, politik kan ikke undervise. Undervisning kan ikke lave politik. Økonomi kan ikke lave politik. Så de kan ikke operere i hinanden. Politik kan lave politiske beslutninger. Men politik kan ikke lave juridiske beslutninger. Så de her systemer er lukket over for hinanden, men de er også hamrende afhængige af hinanden. De er omverden til hinanden og stærkt afhængige af hinanden. Så det kan godt være, at nu man systemteori siger, at systemerne er lukket over for hinanden, men det betyder ikke, at de er uafhængige. Man kan sige, jo stærkere differentiering af samfundet vi har, jo stærkere afhængighedsforhold er der også imellem systemerne. De her systemer, de kommunikerer ved hjælp af koder. Styre, styret, betale, ikke betale, information, ikke information, sund, ikke sund, osv. Hvad er en kode for noget? Vi har været inde på, at når kommunikation kommunikerer, så må den altid skelne, benytte sig af en forskel. Men det er ikke alle forskelle, der er binære. Det er kun koder, der er binære. Skellet mand-kvinde er for eksempel ikke en binær forskel. Det er ikke sådan, at mand er plus, og kvinde er minus. Og når vi anlægger et kønsblik på verden, så kan vi forstå alt i verden. Så binære koder er de eneste forskelle, der deler verden entydigt op i en motivationsværdi, som vi kalder plus, og en refleksionsværdi, vi kalder minus. De her binære koder er operationskoder. Det betyder, at når kommunikationen kommunikerer, så må kommunikationen enten fortsætte på denne her side af den binære kode, eller på denne her side. Den kan enten knytte an til motivationsværdien, eller den kan reflektere over, hvorfor har vi ikke nået vores motivationsværdi. Hvis nu det er koden have, ikke have, der er økonomiens kode, så er det selvfølgelig federe at have, end ikke at have. Og enten så kan kommunikationen knytte an til havesiden,
at prøve at få noget mere, ikke? Prøve at komme til at tjene noget mere og sådan. Men man kan jo også flytte an til ikke have siden og reflektere over, hvordan kan det være? Nu, jeg arbejder hamrende hårdt, men der kommer ingen penge i kassen. Hvad er det ligesom galt? Så man kan reflektere over, hvordan kan det være, at jeg ikke har? Og man kan også reflektere over, jeg har købt alle de her ting og sager, men var der noget, jeg skulle sælge for at kunne købe noget andet, for eksempel? Så koden have, ikke have, den deler hele verden. Og det er det, der er kendetegnet ved en binær kode. At den deler hele verden i plus og minus. Så for eksempel den økonomiske kode, der er det, jeg har, og så er der det, jeg ikke har. Og så er der ikke mere i verden. Sådan er det jo ikke med skæld mand og kvinder. Ikke? Der er mænd, og der er kvinder, så er der ikke mere i verden. Den holder jo ikke ret meget. Så enheden af plus og minus er verden. Der var et spørgsmål her heroppe først, men det er måske væk. Så får du. Jeg skulle bare lige sige, at den positive værdi, det var en motivationsværdi. Ja. Altså, at det er simpelthen lige for tanke med. Ja, det er det samme. Og at den negative var... Refleksionsværdi. Ja. Så det er også der, man kan reflektere over, hvorfor den værdi, man stræber efter, kommunikationsstræber, hvorfor får man den ikke, for eksempel. For eksempel uddannelsens kode, undervisningens kode, det er bedre, dårligere læringsmæssigt. Og enten så kan jeg jo bare prøve at tilrettelægge min undervisning, for at I kan lære Luhmann og alt muligt andet bedst muligt. Og så kan jeg gå hjem og spørge, damn, de forstår ikke det her system, så hvad der er gået galt. Og så kan jeg ligesom være på refleksionssiden. Ikke? Så bedre læringsmæssigt, det er motivationssiden i kommunikationen, men man kan også kommunikere om, hvor nu har vi alt det her, og alligevel lærer de det ikke. Hvad gør vi galt og så videre? Ikke? På den måde bliver undervisning sådan en selvkorrigerende kommunikation, hvor man hele tiden stræber efter, at de skal efter at undervise dem og lære dem noget, og reflektere over, hvorfor de ikke gør det. Ja, der er næsten altid, og det skal jeg forstå, Luhmanns teori er ikke en deduktiv teori. Det er ikke sådan, han har, at det her begreb, og så deducerer han sig til, hvordan verden er. Han er meget empirisk egentlig, selvom det ikke ser sådan ud altid. Og det vil sige, at hvis jeg skal svare på dit spørgsmål, så er der nemlig nogle undtagelser. Og undtagelserne er, at der er nogle systemer, der bare ikke er sådan. Men generelt set, er det sådan, at der er mere anflytningsværdi på denne her side, end på denne her side. Altså, så der er en asymmetri, at plussiden fylder mere end minussiden. Normalt. Normalt er der mere kommunikationsmuligheder i at prøve at få penge, end at sidde og tænke over, åh, jeg har ikke nogen penge. Ikke? Og det samme med ret og uret og sådan noget, men et sted, hvor det er omvendt. Kan du regne ud, hvad det er blandt dem, vi havde oppe her før? Hvor er der mere kommunikationsmulighed på refleksionssiden end på motivationssiden? Ja? Lige præcis. Hvorfor? Ja, sundhedssystemet er grundlæggende et system, der kommunikerer gennem diagnoser og behandlinger. Og man diagnostiserer jo ikke sundhed, man diagnostiserer afvigelse fra sundhed. Så der er der simpelthen mere kommunikation på minussiden, så der har du sådan det lidt, lidt omvendt, ikke? Jo, det ved jeg sgu ikke. Det ved jeg ikke. Muligvis. Men i hvert fald er der bare ikke nogen entydige svar, så man må ligesom prøve empirisk set at overveje, hvad er nu
hvad er det rigtige her? Men der er normalt sådan, at når vi laver de her distinktioner, så siger vi, at på indersiden er der mere anknytningsduelighed end på ydersiden. De fleste distinktioner har en asymmetrisk karakter. En anden, der har en, jo klart, lidt ligesom sundhed, det er ikke et helt funktionssystem, men moral er en kommunikationsform, der også har en kode, men den har ikke noget funktionssystem. Så her har vi endnu en undtagelse for den generelle teori om funktionssystemer. Moral kommunikerer i koden misagtelse. Men der er altså, og det er jo selvfølgelig plus, og det er minus, men der er altså væsentligt mere kommunikationsmulighed på misagtelsesiden end på agtelse. Hvor tit er det, I siger til nogle mennesker, hvor er du et godt menneske? Det er ikke så tit, man siger det på sådan noget. Altså, men det er forholdsvis ofte, man siger, det der var noget lort, du lavede, ikke? Og det der er forkert. Det der skal du ikke rende rundt og lave, ikke? Det synes jeg ikke er i orden. Så vi misagter hinanden hele tiden. Og når man begynder at misagte en, hvad er da den mest sandsynlige svar på en misagtelse? Er det agtelse, eller er det mere misagtelse? Ja, ikke? Hvis jeg begynder at misagte dig, så misagter du tilbage, og så videre og så videre, ikke? Og til sidst opstår der en eller anden form for konfliktsystem. Derfor har Luhmann jo en etik, der handler om, at etik, det er at advare mod moral. Så moral skal vi helst undgå. For moral fører bare til misagtelser, endnu flere misagtelser, og til sidst til konfliktdannelser. Så etik definerer simpelthen som en advarsel mod moral. En meget frisk synspunkt i en sammenhæng som jer, hvor I lærer alt muligt om corporate social responsibility og alt det der, ikke? Fordi der er der sådan en sund modstandskraft i den her systemteori de her alt for store gode hjerter, der vil det gode, men kommer til at se tornen i alle de andres øjne, ikke? Misagte. Altså, hvis jeg siger til dig, at du er sgu et godt menneske, måske siger du tilbage til mig, at jeg også er et godt menneske. Og så har vi ikke mere at snakke om det. Men der er jo rigtig meget energi i, hvis jeg synes, at du ikke er opført ordentligt over for din kæreste. Det synes jeg simpelthen ikke. Vel? Altså, det synes jeg ikke, du gør. Altså, fordi du bruger al din tid bare på at studere og sådan noget. Han har også brug for tid. Og så vil du begynde at sige, jamen lad os et eller andet tilbage til mig. Ikke? Og den kommunikation vil vi jo kunne holde gang i rigtig længe, ikke? Hvis den første er i gang. Så moralsk kommunikation er i bund og grund ligesom uetisk. Det hører til, altså den her måde, systemteorien virker på. Den iagttager iagttagelser som iagttagelser. Og er egentlig ret cool. Altså, fordi den jo ikke iagttager med sådan nogle god-dårlige skel eller sådan noget. Systemteorien er ikke moralsk eller normativ. Og derfor kommer den med de her ret nogle gange overraskende indsigter. Det er noget af det, jeg synes er totalt fedt. At den vender simpelthen rundt på det hele. På PQL har jeg lige forelæst om tilgivelse. Hvis nu man tager, nu ved jeg godt, nu giver jeg problemer for mig selv, for nu tager jeg lige et sidespring her. Men hvis man ser på sådan noget som tilgivelse. Nogen skal tilgive nogen, ikke? Man skal kommunikere i tilgivelse. Hvad er det for en distinktion, tilgivelse må benytte sig af? Den må i hvert fald skelne mellem det tilgivelige og det utilgivelige. Kan man tilgive det tilgivelige? Jo, men det giver ikke rigtig mening, hvad? Hvis nu du er kommet for sent, eller der er en hel masse, der ikke sidder derovre, skal vi tilgive dem, at de ikke kommer?
Eller er det ikke for småt? Altså, det er at gøre for meget ud af det, ikke? Så alt det, der kan tilgives, det kan jo virkelig ikke tilgives, fordi det simpelthen ikke er vigtigt nok til at tilgives. Så det er kun det utilgivelige, der kan tilgives. Det giver simpelthen kun mening at tilgive det, der ikke kan tilgives. Og så kan I godt så køre møllen, og hvad er effekten af det for den her tilgivelseskommunikation, og så videre og så videre, ikke? Og man bliver jo aldrig helt tilgivet, ikke? Hvis nu din kæreste har boldet ved siden af, mens du var gravid. Det er i hvert fald utilgiveligt, det kan vi nok være enige om. Men du er et menneske, du står i. Du, på en eller anden måde ender du med at tilgive ham. Men hvis du så ser, at han begynder at lave numre igen, så var han jo aldrig tilgivet. Og sådan kan man så forstå den her logikken i sådan nogle ting. Det skal lige siges, tilgivelseslogikken er ikke en kode. Det tror jeg i hvert fald ikke, den er. Fordi at de her koder, for at vende tilbage til dem, at enheden af motivationsværdien og refleksionsværdien af verden, fordi enheden af verden, så kan funktionssystemer ikke snakke med hinanden. Fordi de kreerer hver deres verdensbillede. Så det er klart, at økonomi kan godt kommunikere om politik, og om ret, og om sundhed, og om kærlighed. Men den kan kun kommunikere om det økonomisk. Man kan sætte pris på sundhed, og man kan udvikle lægemidler, osv. osv. Men økonomisk set kan man kun forstå det, der foregår i de andre systemer økonomisk. Og det tilsvarende gælder alle de andre. Så hver deres verden er en hel verden. Så derfor er den verden, vi lever i, ikke et univers, men et multivers. Og der er ikke nogen helhed af økonomi og ret og kærlighed og krig osv. Der er ingen superkode, der kan afveje, hvad er bedst, ret eller kærlighed, penge eller uddannelse. Der er ikke sådan en kode. Der er ingen helhed mulig. Eller rettere, der er mange helheder. Hvert system har deres egen helhed. Man kan på den måde sige, at sådan en kode med plus og minus også har en tredje side. Det er afvisning. Den afviser alle andre værdier. Alle andre koder. Det betyder, at ja, de her koder, de er båret af noget, og det de er båret af, det er symbolsk generaliserede medier. Så symbolsk generaliserede medier er nogle særlige medier. Jeg tror nok, jeg vil komme lidt mere ind på det næste gang, og der skal I have min traditionelle formetiesang. Vi skal alle sammen synge en formetiesang. Nå, men det er bare en annonce. Symbolsk generaliserede medier i de her funktionssystemer. I det økonomiske system er det for eksempel penge. Så penge er et medie. Det kan bruges til at kommunikere om alting. I den forstand er det generelt. Og det er symbolisk i det, det jo kondenserer i den økonomiske kode, ideen i den økonomiske kode. Så hvert funktionssystem har sit kommunikative medie, det kommunikerer i. Økonomi er det penge, i retten er det gældende ret, i det politiske system er det magt, i sundhedssystemet er det diagnoser, i det videnskabelige system er det viden. Så man har hvert sit sprog, man kommunikerer i. Effekten af de her to ting, symbolsk generaliserede medier og koder, det er, at samfundet drøner blindt ind i fremtiden med begrænset resonansevne. Ikke? De er blinde, de har meget afhængige af hinanden, men de kan kun tage hensyn til deres egne værdier. Der er ingen helhed. Så de drøner blindt ind i fremtiden med begrænset resonansevne. Og her er sådan en oversigt over i hvert fald
de vigtige systemer. Som I kan se, så... og jeg tror, at nu man har i hvert fald lavet mindst en bog per funktionssystem, for ligesom at tjekke det ordentligt ud. Ikke? Bare for at komme med et enkelt eksempel på, også på, hvordan det hænger sammen, fordi at systemerne kan ikke kommunikere med hinanden. Deres operationer kan ikke erstatte hinanden. De kan iagttage hinanden og kommunikere om hinanden, men ikke med hinanden. Vi var inde på, at alle funktionssystemer lukker sig om en funktion. Økonomien siger, vores funktion er at allokere knappe ressourcer. Det politiske system siger, at vores funktion er at træffe kollektive beslutninger på vegne af samfundet. Så der er noget, der hedder funktion. Det er irriterende med sådan nogle, der ikke rigtig virker. Især for dem, der ser videoerne. Nå, det er endnu værre. Hvis vi har funktion på indersiden, systemet lukker som en bestemt funktion, så på ydersiden har vi ydelse. Ydelse er det, Luhmann kalder, det er den værdi, som andre systemer tilskriver det pågældende system. Så det kan godt være, at et system synes, det lukker som en bestemt funktion, men hvordan betragter andre systemer så denne funktion? Hvad er det, de synes, at det andet system giver til os? Og jeg har taget sådan et enkelt eksempel med her, nemlig det videnskabelige system. Det videnskabelige system, det lukker som funktionen at producere viden. Men altså, alle andre end det videnskabelige system, synes jo ikke, at viden er et mål i sig selv. Altså, det synes jeg. Jeg synes, at viden er fedt. Ikke? Jeg tænder på viden, og jo mere viden jeg laver, jo mere ikke-viden får jeg også. Og det er ligesom det videnskabelige systems autopoiesis. Hver gang vi producerer mere viden, producerer vi endnu mere ikke-viden, og så er det jo nødvendigt, at Folketinget vil give os endnu flere penge. Og så har vi nye projekter, og så finder vi ud af lidt mere, men vi finder endnu mere ud af, hvad vi ikke ved, og derfor har vi brug for endnu flere penge, indtil alle penge går til forskningssystemet. Ikke? Så for forskningssystemet er viden et mål i sig selv. Men for alle andre systemer er viden en ydelse til deres egen funktion. Så for eksempel, når organisationer, som vi kommer ind på næste gang, det er beslutningssystemer, når organisationer iagttager forskning og viden, hvad er det så, de får øje på? De får øje på en beslutningspræmis. Kan vi bruge den her viden som en præmis for en beslutning? Når det politiske system bruger viden, hvordan ser de det så? Jamen, der er viden, det er politisk ammunition, enten til at sige, at vores nye folkeskolereform er videnskabeligt baseret, tror jeg, ministeren sagde Christina Antorini i sin tid, ikke? På trods af alle skoleforskere ligesom rystede på hovedet, men hun havde nogle forskere, hun selv havde købt i det der EVA, og de støttede hende. Ingen andre i det videnskabelige system synes godt nok, at de her folk i EVA var noget, der bare lugtede en lille smule af forskere. Og alle andre, der så var imod folkeskolen, de prøvede at få øje på forskning, der kunne modsige det. Ikke fordi de læste særlig grundigt, de var bare interesseret i at slå nogle andre med hovedet i det. Ikke? Så der er for det videnskabelige system er viden et redskab, man kan bruge til at slå en anden i hovedet. For kærlighed, ja, der er viden i almindelighed uinteressant. Fordi det er ikke, hvad jeg ved om dig, det er, hvad jeg ligesom føler om dig. Og det er kun, når vores forhold det knirker lidt. Og så, hvad var det egentlig, vi mødtes om, når vi metakommunikerer? Så kan viden begynde at måske blive relevant. Ikke? I uddannelsessystemet, der er viden, jagtages viden som forudsætninger. Nogle forudsætninger, som nærmest bygger oven på hinanden, så man skal starte, hvor jeg kom med at lære de basale forudsætninger om, hvad kommunikation er. Og så kan man bygge lidt mere på, og så kan man bygge lidt mere på. Så man iagttager hele tiden viden som nogle forudsætninger, som studerende kan tilegne sig gennem undervisning.
Og i sundhedssystemet, der er viden et redskab til at lave diagnoser med. Så vi har altså alle de forskellige systemer, der ikke er det videnskabelige system, de iagttager viden på hver deres måde, som en ydelse for deres system. Så funktionen er en, systemet tilskriver sig selv, men for alle andre er det en ydelse. Og man, når man er forsker for eksempel, så bliver man pisse irriteret på, at de andre ikke kan forstå, at viden har værdi i sig selv. At det ligesom skal være, hvad hedder det, Helge Sander sagde, fra viden til fakturer eller sådan noget, ikke? Det er sådan noget, forskere hader. Altså, at det skulle ende med, at nogen kan bruge lortet til noget, ikke? Det er jo som at prostituere forskningen, ikke? Hvornår hænger sådan et samfund sammen? Hvis samfundet er differentieret i en masse funktionssystemer, samtidig med, at vi i øvrigt har lavdeling og centerperiferi og så videre, ikke? Det er jo hammerkomplekst. Hvordan i alverden hænger sådan et samfund sammen? Hvad får samfundet til at hænge sammen? Når I får Anders Bordum, så vil han sige, det der får samfundet til at hænge sammen, det er herredømmefri kommunikation. Det er, at vi alligevel forstår hinanden og møder hinanden i en offentlighed og udvikler en eller anden fællesskabstanke og sådan noget. Luhmann siger, samfundet hænger sammen ved ikke at hænge sammen. Der er ikke noget fællesskab i samfundet. Det er ikke fællesskaber, der får samfundet til at hænge sammen. Det, at samfundet hænger sammen eller er integreret, det er integreret ved, at det er i stand til at tolerere det er i stand til at ignorere de andre kommunikationer. Når det kan tolerere differentiering. Altså, så jo mere at videnskaben føler, at vi ikke behøver at tage hensyn til alle de andre systemer, jo mere hænger samfundet faktisk sammen. Når det kan tolerere differentiering. Han siger det på et eller andet. Hvorfor har jeg ikke det citat med? Han siger, jo mere samfundet er i stand til at tolerere differens, jo mere integreret er det. Jo mere samfundet er i stand til at tolerere differens, jo mere integreret er det. Jo bedre vi er i stand til at tolerere forskellighed, systemernes forskellighed, men det kunne også være i denne triste tid med så mange flygtninge og så lidt vilje til at hjælpe, så kunne man jo også formulere det, at samfundets sammenhængskraft øges med vores evne til at tolerere, at vi er kulturelt differentieret, for eksempel. Jo mere vi kan håndtere kulturel differens, jo mere sammenhængende er vores samfund. Vores samfund bliver ikke mere sammenhængende af, at vi ikke tolererer en masse forskel. Så jo mere vi er i stand til at tolerere differens, jo mere at det politiske system tolererer, at retssystemet tager sig af sit, og uddannelsessystemet tager sig af sit, jo mere hænger samfundet sammen. Så når Dansk Folkeparti begynder at problematisere, eller Venstres minister begynder at problematisere, om domstolene nu i voldtægtssager faktisk er særlig gode til at lave domme, jo mere de gør det, jo mere risikerer den faktisk, at der går opløsning i det. Så jo mere vi er i stand til at stole på de andre systemers selvstyring, og at de nok skal sørge for deres, jo mere hænger samfundet sammen. Så samfundet bliver ikke bragt sammen af en idé om fællesskab. Hvis man vil begynde at udvikle en idé om fællesskab, som for eksempel Dansk Folkeparti har en idé om, så er det jo at tvinge differens sammen i forhold til noget, der bliver vold i forhold til alle systemerne. At vi skal lave, ikke bare videnskab, vi skal lave dansk videnskab, hvad fanden så det er, eller dansk profit, eller og så videre. Det er så fællesskabsideen truer samfundets sammenhængskraft snarere end det omvendt.
Og det er det tilsvarende, der sker, når et system gøres til forbillede for alle andre systemer. Altså når Finansministeriet synes, at det økonomiske system bør være forbillede for alle andre systemers måde at fungere på. Så er der også igen en trussel mod, hvordan den funktionelt differentierede samfund kan fungere. Eller når venstreorienteret mener, at det er staten, der ligesom skal hives op, og ikke bare være et system, men være det øverste system. Det, at gøre et system til forbillede for de andre systemer, risikerer at true samfundets sammenhængskraft. Eller hippierne, der vil gøre kunsten eller kærligheden til ligesom, det ypperste. Ikke? Alle systemer har altså sit blik på verden, og de kan ikke tage hensyn til andre blikke. Så de producerer hele tiden bieffekter på hinanden. Det er en af de største trusler i vores samfund, det er, at det, der er økonomisk fornuftigt, ikke nødvendigvis er uddannelsesmæssigt fornuftigt eller kærlighedsmæssigt fornuftigt osv. Der er en stor risiko for, at vi ødelægger det for hinanden. En af de ting, vi i hvert fald risikerer at ødelægge, er jo økologien. Og når, når det ser rigtig sort ud, lige en gang imellem, så er det fordi, at der er ingen måde, at samfundet er i kontakt med sine økologiske omgivelser. Så der vender vi tilbage også til kommunikationsbegrebet. Kommunikation kommunikerer, men kommunikation kan ikke sanse verden. I kommunikation findes ikke mørke og lys eller varme og kulde. Kommunikation kan kommunikere om økologi og om kærlighed og om alt muligt andet, men det kan ikke, er ikke i kontakt med naturen. Så grundlæggende set, så kan samfundene ikke kommunikere med økologien. Og der er ikke noget af systemerne, der kan repræsentere økologiens helhed. Vi kan kommunikere om økologi økonomisk, og der venter vi lige med løsningen til det kan betale sig. Og vi kan kommunikere om det politisk, og har vi den politik, der giver stemmer. Og vi kan kommunikere om den juridisk, osv. osv. Men vi kan kun altså derfor anlægge meget specielle blikke, men ikke et helhedsblik. Så der er utrolige trusler bundet ind i det funktionelt differentierede samfund. Det kan faktisk godt risikere at ødelægge hele sit økologiske fundament, uden nogensinde at have opdaget det. Uden nogensinde at have iagttaget det. Vi kan jo ikke vide, om det faktisk er for sent at rette op på udledningen af koldioxid osv. Det kan godt være, at vi skulle have gjort det for 20 år siden. Fordi det økologiske system fungerer på sine egne præmisser. Så det er altså ikke nogen livsglad teori, denne her. Eller den er livsglad, men den er ikke sådan, den er ikke lalleoptimistisk. Vel? Den prøver at anlægge det her kyniske blik, og hvis den ligesom ser, jamen altså, sandsynligvis går vores samfund ned på at destruere sit eget økologiske grundlag, så siger den det. Den er ikke forpligtet på at give os håb. Den er forpligtet på at beskrive det, som det er. Jeg har så tænkt kort at gå i dybden med et enkelt system, og det er det, jeg har tænkt at slutte med. Så nu har jeg prøvet lige at gå lidt mere i dybden med det politiske system som eksempel. Så det politiske system, når man anlægger denne her Luhmann-vinkel, så er der politik overalt, hvor der kommunikeres i magtens kode. Så politik er ikke et sted. Politik er et kommunikationssystem, og overalt, hvor der kommunikeres politisk, er der selvfølgelig politik. Og politikens, det politiske systems symbolsk generaliserede medie er magt, og når man bruger det medie, kommunikerer man i magtens kode. Politik lukker sig om funktionen at træffe kollektive beslutninger. Det politiske system har godt nok den der fantasi om, at det træffer kollektive beslutninger på vegne af samfundet. Men det kan ikke beslutte, hvad der foregår i samfundet. Fordi politik har ikke kontakt til resten af samfundet. I skal jo også forestille sig, at alt foregår på samme tid.
Så hvis nu er det, at regeringen laver en ny politik for en ny fremdriftsreform i et eller andet, I skal løbe endnu stærkere. Samtidig underviser undervisningen jo. Så den politiske beslutning kan ikke knytte an til undervisningen, fordi de foregår samtidig. Så de kan aldrig ligesom ramme hinanden. De kører altid ved siden af hinanden. Så det politiske system kan kun kommunikere med sig selv, ikke med resten af samfundet. Så det der, der galt for vores generelle styringsteori, det gælder altså i den grad her. Det politiske system kan styre sig selv, men når det vil styre resten af samfundet, er det henvist til at styre på samfundssystemernes selvstyring. Og det er altså, hvis man laver en finanslov, og gerne vil lave finanslov for at styre økonomien, men økonomien, den bestemmer jo selv, hvordan den reagerer på finansloven. Og uanset hvor mange kybernetiske, gammeldags, ingeniøragtige modeller, man bygger op i det politiske system for at styre, så reagerer man anderledes. Altså hvis man tager fremdriftsreformen som eksempel, den tænkte, I er nogle dovne skiderikker, I vil hellere lave sabbatår end studere, og nu skal I hurtigt igennem, det er ansvarligt, så vi fjerner muligheden for sabbatår, medmindre I ligesom kan sige, det er et udvekslingsophold. Hvad er effekten af det? Det er, så løber I alle sammen på sabbatophold. Ikke? Der har aldrig været så mange på sabbatår, ophold, som er nu her. Ikke? Fordi du siger, vi risikerer ikke at kunne komme det, så nu skal vi afsted. Ikke? Så I reagerer helt anderledes, at man ligesom forventer, så man kan ikke kalkulere, hvad I vil lave. Ja, jeg tager lige dig først, for jeg. Ja, så kan de jo, men man kan jo godt forestille sig, at en for en virksomhed taler i politikens kode. Så der er ikke et eller andet sammenfald med, at du er i et system, og jeg er i et andet system. Alle også individer, det kommer vi ind på den sidste gang, kan jo være en med. Nej? Eller en gang til. Hvad er din kode? Nej, vi kommer ind på det næste gang. Der kommer vi ind på organisationer og polyfoni og alt det der, som vi har lidt haft på første semester, som vi kører lige igennem igen, fordi nu har vi teorien på plads til at kunne forstå det, hvor det havde vi ikke, da vi underviste i det første gang. Der er en masse tilfælde, hvor man jo prøver at kommunikere med andre, men hvor det støder sammen. Et eksempel kunne være, når virksomheder laver kontrakter, så tror de mest naive i virksomheden, at en kontrakt, der bliver man enige om tingene, det er en slags konsensus. Det er jo ikke tilfældet. Det, der er tilfældet med en kontrakt, det er, at en kontrakt er en strukturel kobling. Den kobler kommunikationssystemer, men får dem ikke til at snakke sammen. Så den sørger for, at der er nogle begivenheder, der er begivenheder i flere systemer på én gang, men at de betyder noget forskelligt der. Så en kontrakt, det inviterer mig virkelig, at der ikke er noget farve på. En kontrakt er en strukturel kobling, der grundlæggende kan ses som enhed af pligt og frihed. Så hvis du og jeg laver en kontrakt om, at du skal købe min gamle bil, så regner jeg med, at du er fri, og du regner med, at jeg er fri. Jeg er fri til at sælge min bil, og du er fri til at bruge dine penge. En pligt, det er en frivillig binding af egen frihed. Så det er vores dagligdags forståelse af kontrakten. Hvis nu det er to virksomheder, der skal lave en kontrakt med hinanden, så er kontrakt ikke bare det, at du er fri til at binde dig. Kontrakt er også det, at du må tolke det pligtforhold på din egen måde. Så du ser vores bilhandel
den giver mening for dig på en måde, og den giver mening for mig på en anden måde. Det er slet ikke den samme bilhandel, vi har. Så pligten fordobles i virkeligheden. Der er pligten i det ene kommunikationssystem, sådan som pligten læses af det ene kommunikationssystem, og der er pligten, som læses af et andet kommunikationssystem. Vi tager den lige helt færdigt. Der er i hvert fald i alle, stort set alle virksomhedskontrakter, mindst fire systemer, der er involveret i en kontrakt, der ser kontrakten forskelligt. Der er to organisationer normalt, men der kan også være flere. De ser kontrakten hver især som en beslutningspræmis for egne interne beslutninger. Når man har indgået en kontrakt, så er kontrakten en præmis, en beslutningspræmis for, hvordan man nu vil køre virksomheden. Men den er jo ikke den samme beslutningspræmis i virksomhed A som i virksomhed B. Virksomhed A må tolke og læse kontrakten i sit eget sprog, i sin egen sammenhæng. Og det må virksomhed B også. Så det er i hvert fald to organisationssystemer. Derudover så er der retssystemet. Så man prøver at formulere kontrakten, så den giver juridisk mening. Ikke? Hvordan iagttager retten kontrakten? Retten iagttager kontrakten ikke som en beslutningspræmis. Retten iagttager kontrakten som et løfte. Og det, som et løfte er, det er et program til at finde ud af, hvem har ret og hvem har uret i tilfælde af konflikt. Så det er altså et tredje system. Men så er der også det økonomiske system. Det økonomiske system skal jo også helst, altså det skal på en eller anden måde også give økonomisk mening, den der kontrakt. Det økonomiske system, hvordan ser den en kontrakt? Har I haft lidt transaktionsomkostningsteori, ikke? Så for det økonomiske system, der er en kontrakt, en transaktion. Den er en udveksling. Så retten og økonomien ser slet ikke det samme. Og når det ikke går i total konflikt, så er det fordi, at over mange år har man vendet sig til hinanden. Sådan, at når retten hører økonomien snakke og sige, det er en transaktion, hvad tror du så, det er, retten hører? Retten hører, at det, der udveksles, det er selvfølgelig løfter. Du lover mig noget, og jeg lover dig noget. Så retten ser kontrakten på en særlig måde og misforstår systematisk økonomiens måde at se kontrakten på. Og hvad er det, det økonomiske kommunikation hører, når den hører juristerne snakke om kontrakten? Hvad hører Oliver Williamson? Ja, han hører, at kontrakten er en transaktionsomkostning. Løftet, det er en transaktionsomkostning. Der er rigtig mange konflikter i private virksomheder omkring kontrakter. Og en af grundene til, at der er alle de her konflikter, det er, at de ved ikke, at de ikke snakker om det samme. Så selv sådan noget banalt noget går i kage. Vi har ikke engang løftet os og taget public affære. Giver det lidt mening? Ja, jeg vil bare sikre mig, Og så nogle kommunikationsstrateger til dem. Ja, I er dem, der sørger for, at det her kan køre lidt glidningsfrit, så det ikke producerer konflikter, men de tror, det snakker om det samme. Det politiske system kan ikke repræsentere samfundet i samfundet. Altså fordi vi har alle de her systemer, de har jo hver sit billede af samfundet. Så der er ikke længere noget sted i samfundet, hvor samfundet kan repræsenteres i samfundet. Det politiske system har sin egen indre fantasme om, at det kan det godt, men realiteten er, at det kan det ikke. Det kan kun lave et politisk billede af vores samfund. En lille smule om magtens koder, så tror jeg, at tiden i hvert fald er brugt.
4 minutter. Det er tit, vi tænker sådan, at magt, det er at tvinge den anden til noget. Den yderste form for magt er, når man står med pistolen. Luhmann siger, at magtens kode, det er magtoverlegenhed eller magtunderlegenhed. Det er federe at være magtoverlegen end at være magtunderlegen. Så man kan altid stræbe efter at være magtoverlegen, og så kan man reflektere over, hvorfor har jeg ikke magten. Men han siger, at magt består ikke i at udøve tvang. Magt forudsætter faktisk fraværet af tvang. Det betyder ikke, at magt forudsætter, at fravær slet ikke er til stede, men at tvang skal være til stede som fraværende. Det lyder mærkeligt. Jeg skal nok gøre det konkret. Det er fordi, magt virker ved, at den magtoverlegne læser kompleksitet over på den magtunderlegne. Helt konkret eksempel. Du er boss, og du vil have nogle af jer andre til at styre. Det er din gruppe. Du giver dem en opgave. En, du lige har fundet på cykelturen herover. Og så vil de prøve at løse opgaven. Deres første opgave er at finde ud af, hvad går opgaven ud på. Fordi du har ikke sagt præcis, hvad de skal lave. Så du, som magt virker ved, at du læser en masse kompleksitet over på dem. De skal, må så styre sig selv i fortolkning af, hvad vil du mon med den opgave? Så de styrer sig selv i fortolkning af, hvad vil den magt overlede med os? Det betyder, at jo mere den magt underliggende er i stand til at styre sig selv, jo mere magt har den magt overliggende. Så magt er ikke reduktion af frihed. Magt forudsætter, at der er frihed, både for den magt overliggende og for den magt underliggende. Hvis de der drenge deroppe så ikke har gjort, som du siger, ikke? Så kan det være, at du får lyst til at bruge nogle sanktioner og råbe og sådan noget, ikke? Og sige, næste gang fyrer jeg. Men du kan ikke blive ved med at komme med sanktioner. Og det, der sker, når du bevæger dig over fra magtens inderside til magtens yderside, det er, at så læses kompleksiteten tilbage på dig. For så vil drengene deroppe sige, jamen vi forstår ikke, hvad du vil med den der opgave. Og pludselig skal du bruge tid på at definere præcis, hvad det er, de skal lave. Og den tid skulle du bruge til at styre alle de andre grupper, du også har sat i gang med at lave dine HA-kop-opgaver i alle dine fag, ikke? Så derfor er tvang nødvendig som fraværende. Men hvis man bruger tvangen og sanktionerne, går der inflation i magten, og så mister magten kraft. Og jo mere man kan, jo mere magt der er til, jo mere den magtunderlegne eller den styrede er i stand til at styre sig selv, jo mere magt har den magtoverlegne. Ja, jeg tror det var de 4 minutter, så man kan sige, går jeg ikke tilbage? Jeg tror jeg dropper. Ja, måske skal jeg lige tage et enkelt det der med loven, fordi at det politiske system, det er så det kan ikke styre de andre systemer, men, det, men ligesom dit eksempel med kontrakten, vi kom ind på, så har det politiske system også strukturelle koblinger til andre samfundssystemer, og loven er en strukturel kobling. At loven er en strukturel kobling, betyder, at loven er en begivenhed, en hændelse, både i det politiske system og i retssystemet, men det er ikke den samme hændelse. Fordi det politiske system iagttager hændelsen ved hjælp af skellet styre-styret. Men retssystemet iagttager den samme hændelse ved hjælp af skellet ret-uret. Og det politiske system tror, de er dem, der styrer. Og de tror, at retssystemet bare er et system, der implementerer det, politikerne siger. Men retssystemet, de synes ikke, at en lov er juridisk gyldig, bare fordi at Folketinget har vedtaget den. Når set fra retssystemets side, så er det dem, der bestemmer, om loven er juridisk gyldig eller ej. Så retten tager stilling til, om loven er ret eller uret. Og loven laver en helt anden læsning af retten. De tænker ikke, at de er underlagt
Peter Skårup eller et eller andet. Så når de kommer der og blander sig i, hvor meget straf en voldtægt man skal have, så giver det simpelthen ikke mening i det juridiske system. Det er bare ren støj. Og grundlæggende set, så er det sådan, at den der voldtægtssag viser, hvor mange politikere, der simpelthen bare ikke forstår, at de lever i et funktionelt differentieret samfund. De forstår simpelthen ikke, at de har godt vedtaget en lovgivning, men at lovgivningen er noget andet for retten, end den er for politik. Politiske system tror de, at det er en implementeringsinstrument, men det er det ikke. Det er bare en strukturel kobling mellem to systemer, der tænker på loven på hver deres måde. Det er da en meget god slutbemærkning. Tak for i dag.